hvis du er sulten, så kom og spis i restaurant. I anden A. Kom og køb slik til lav pris i Candy anden A. Har du ondt i ryggen, så kom til Paradis Massage. Du kan vælge at få rygmassage for 20 kroner, fodmassage 50 kroner i anden A. Hej, hej! Kom og køb det fedeste legetøj i legeverdenen hen i anden C. Kom og køb den nyeste super iPad i anden C. Kom hen i anden A og få sat jeres hår. Det koster kun 10-15 kroner. Kom ind i vores disk og spis en lækker fisk i Stjernecaféen i anden D. Det er billigt. Kom ind i teatergården og se Teaterpalmen. For kun 5-10 kroner. 5-10 kroner. Vil du gerne have den nyeste computer, så kom ind i Tekstsoda i anden D. Og husk nu, Køb hos os, så bliver du boss. Søde sager smager godt, så kom og køb hos os i anden D. Meget billigt. Søde sager. vi har mange spil, og det er sjovt. Man kan også se teater. Vi hedder Spillepuden, og vi hører til inde i teatergården. Hold på hat og briller, for her kommer spil og klik. I får rabat på alt i anden A. Når du er fri, så kom til Frisør Frispark. Kan du vælge den døde, får du 10% rabat mellem anden C og anden D i Frisør Frispark. Hvis du er sulten efter slik, så gå i C og ikke i D. Elektrosej, kom og køb hos mig. Du får 3% rabat hver gang du køber for 30 kroner. Kom og få en fin frisyr. Hos frisør Frito, Det koster 10 kroner. og der hører alle tilbehør med, og det er imellem C og D-pladsen. Kom til Fini Titi, der er Danmarks billigste fitnesscenter. Fini Titi i anden del. Kom og få en kold drink hos The Drink i anden D.